Jeg skal i dag tale om, hvornår man skal sige undskyld, og hvorfor, og hvornår man måske slet ikke skal sige undskyld. Det virker som om, at der er en trend i tiden om, at man kan anklage hvem som helst for hvad som helst, hvis man føler sig krænket. Og den anklagede skal lægge sig fladt ned og sige undskyld for at klare frisag. Med andre ord, den der anklager har i princippet altid ret. Ikke fordi de har ret, men fordi de føler, at de har ret, og føler sig krænkede. Der sættes nærmest en magisk proces i gang, når nogen føler sig krænket og fremsætter en anklage. Så må en være så føje. Den, der føler sig krænket, har altså altid ret, og ingen, altså absolut ingen, bør sætte spørgsmålstegn ved sandhedsværdien i en sådan følelse. Jamen, det er jo noget, de har oplevet. Kan du så ikke sige undskyld? Der er med andre ord ikke rigtig længere noget, der hedder sandhed og løgn. Alt er ligesom relativt. Hvert menneske skaber sin egen virkelighed, som de andre skal respektere og anerkende. Og følelser, det er blevet lige med sandheden for den enkelte. Og det må man ikke stille spørgsmålstegn ved. Jeg hørte forleden dag en politisk kommentator reflektere på et spørgsmål. Hun blev spurgt om en politiker, der havde tunge anklager imod sig. Om han ville kunne overleve politisk efter den mediestorm, han havde været ude for. Hun udtrykte klart, at hvis han sagde undskyld, og ikke undskyld, hvis jeg har gjort det og det, så ville han nok måske kunne overkomme det. Med andre ord, så var det underordnet, om man kunne genkende anklagen, eller om han rent faktisk havde gjort sig skyldig i det, han blev anklaget for. Det var irrelevant, og det blev faktisk slet ikke diskuteret blandt kommentatorerne, altså hele præmissen for det. Fordi præmissen var, at nogen havde en mening om ham, og det var åbenbart ophævet til lov, efter at det var kommet ud i medierne. Deres samtale handlede kun om, at hvis han ville redde sig fra undergang nærmest, så skulle han virkelig bare sige undskyld. Og selvfølgelig skulle han ikke sige undskyld hvis. Det kan være regnet ud. Altså undskyld hvis, det kan man ikke bruge til noget, fordi så tager man ikke ansvar. Undskyld hvis jeg et eller andet. Det kan vi godt mærke alle sammen. Det dur ikke. Så selvfølgelig skulle han sige ægte undskyld. Og så var der så en chance for, at han kunne blive benådet, kan man sige, af sine anklager, offentligheden og kommentatorerne og hvem der ellers havde dømt ham på forhånd. Nu hører jeg så, at politikeren giver en uforbeholden undskyldning. Han spiller spillet efter reglerne. Man kan ikke mærke, at han mener, at han har gjort noget galt. Men han formulerer sig korrekt og slipper sandsynligvis for videre omtale. Eller tiltale, kunne man sige. Han udtaler sådan her. I mange af tilfældene er der også min side at se det fra. En lidt sjov formulering, men her siger han nok mellem linjerne, at han ikke ser det på samme måde som de, der har anklaget ham, men han ved på forhånd, at det nytter ikke noget. Og begynder at argumentere med det, fordi der er jo nogen, der føler noget. Og de har jo selvfølgelig ret, det er præmissen. Og han fortsætter så lovlydigt efter den nye lov. Men jeg anerkender deres oplevelse, og det er det allervigtigste i den her sag. Det er altså ikke vigtigt, om det er sandt eller ej, men det allervigtigste, det er deres oplevelse. Det er også meget pænt sagt, kan man sige, ikke? Altså, når de har haft sådan en oplevelse, så falder det tilbage på mig. Og det er også derfor, jeg undskylder. Okay, journalisten bryder sig ind med et spørgsmål. Vil det sige, at du undskylder til alle dem, der optræder i TV2's artikel? Han svarer, alle dem, der optræder i TV2's artikel, kunne lige så godt være en robot, har jeg hermed givet en uforbeholden undskyldning for, at de har haft en oplevelse, som det de beretter.
Okay, lad os lige holde hovedet koldt her. En undskyldning for, at de har haft en oplevelse. Hvad betyder det? Det er lidt lige meget, hvad det betyder, for det er bare sådan et eller andet mantra, det er bare et eller andet, man siger, og så, nå ja, men nu har han jo indrømmet noget. Altså for det første, så kan man ikke undskylde for, at andre har haft en oplevelse. Man kan deltage i den pågældelses oplevelse, følelser og beklage, at de føler sådan. Men har man først sagt undskyld, så har man jo gjort sig selv ansvarlig for noget, man ikke har gjort. Så det giver ikke nogen mening. For det andet, hvorfor i alverden er disse mennesker, der anklager ham, ikke kommet en for en i løbet af de sidste 30 år, det skulle have stået på, hvis de havde noget på hjerte? Hvorfor kommer de samlet? Og så mange år efter? Jeg kender intet til den her sag, men jeg synes bare, det lugter lidt. Gør det ikke det? Er det værd at indrømme og undskylde noget, man ikke har gjort, bare for at få fred? Og hvad så efter han har sagt undskyld? Kan han så nogensinde i virkeligheden rejse sig igen? Han er jo stigmatiseret, og han må jo også blive et dårligere altså en dårligere udgave af sig selv, tænker jeg. Fordi nu har han jo faktisk ikke talt sandt, og han er ikke kongruent, som det hedder. Der vil jo altid være nogen, der kan hive den her gamle sag op af skuffen og minde ham om, at nu skal han ikke komme for godt i gang. Så han er sådan set stigmatiseret for livstid nu. Hvad så næste gang nogen anklager ham for noget? Skal han så også bare stille op igen og igen og igen, indtil han sidst får stress og dårlige nerver og ikke kan genkende sig selv og bliver bitter og alt muligt? Hvis jeg havde en krænkelse imod en anden person, og vedkommende sagde undskyld uden at mene det, så tror jeg ikke, det vil give mig nogen tilfredsstillelse. Jeg ville straks kunne mærke, om han eller hun i virkeligheden mente det her, de sagde. Og hvis jeg ikke kunne mærke det, så ville jeg nok spørge ind til det. Jeg kunne ikke stille mig tilfreds med et undskyld, som ikke var ment og ikke kom fra hjertet af. Hvis personen ikke kunne sige undskyld af hjertet, så ville det være efter min mening bedre, hvis de sagde noget i retning af det her. Jeg kan forstå, at du har oplevet dig krænket af mig. Det anerkender jeg. Det er en følelse, du har, og det er jeg da ked af, at du har det sådan. Jeg kan helt ærligt ikke genkende den her situation, som du beskriver, og derfor vil det være falsk af mig, hvis jeg bare skulle sige undskyld til dig. Håber, du kan leve med det, og vi kan slutte fred. Så kunne vi måske agree to disagree. Altså blive enige om at være uenige. Det er ikke den allerdårligste løsning, hvis ellers ikke det kan opklares på anden måde. For noget tid siden så blev en højt profileret journalist anklaget i en MeToo-sag for noget, han bedyrede, at han ikke havde gjort. Han blev fyret fra sit arbejde, uden beviser, uden dom. Skulle han sige undskyld for noget, han ikke havde gjort? Det havde nok heller ikke hjulpet at sige undskyld, fordi nu var han ligesom stigmatiseret. Det, der afgør en undskyldningsværdi, er en erkendelse af, at man har gjort det, den anden anklager en for. Ellers giver det jo ikke mening at tale om en undskyldning. Så er det jo bare et stort skuespil og spillen efter nogle regler, som nogen har sat. En kendt politiker blev spurgt på et tidspunkt, om hun kunne tilgive det, der var gjort imod hende, da hun blev dømt i rigsretten og dermed ekskluderet af Folketinget. Hendes svar var nogenlunde sådan her, og det overraskede mig faktisk og gav stof til eftertanke, for hun sagde sådan her: nu er jeg jo ikke vor herre, så det med at tilgive, det synes jeg ikke er mit område eller min sag. Det var meget forfriskende. Og jeg tænker, hun mente sådan, at de mennesker, der havde taget den beslutning, de må stå til regnskab for deres egne handlinger. Det havde hun ikke noget med at gøre. De må videre, og hun skulle videre. Og faktisk en virkelig velgørende bemærkning i disse tider, uden et stænk af krænkelse. I det hele taget er der ikke nogen belæg for i kristendommen, at man skal tage sig selv til rette, dyrke sin krænkelse eller anklage andre. Der er snarere en klar tale om at stifte fred, for så vidt det er muligt at tilgive mennesker deres overtrædelser.
Jesus maner hende over til at bede for sine fjender. I Matthæus 5, der står der i bjergprædikenen, som jeg ofte citerer, I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende, men jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer. Og i Kolossenserbrevet 3, der står der, bær over med hinanden og tilgiv hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden. Som Herren tilgav jer, skal I også gøre, men over alt dette skal I føre jer kærligheden. At afkræve andre en undskyldning fører ikke til nogen forløsning eller glæde for nogen af parterne. Nogle gange kan man have brug for at tale med dem, man mener, der er krænket en, for at få placeret ansvaret. Og hvis der virkelig er foretaget en krænkelse, så skal man selvfølgelig tage de nødvendige foranstaltninger med det samme. Det er også derfor, en USA-sagen, den handler om, at man kommer tilbage, eller man kommer med sin anklage inden for et halvt år, ellers er den faktisk forældet. Så det der med at komme 30 år efter, det giver ikke nogen mening. Ja, og hvis folk ikke vil, hvis de vil tage imod det, om de vil tage imod det eller ej, det er jo ikke afgørende. Altså jeg havde en situation, hvor jeg synes, at en, som stod mig nær, havde behandlet mig dårligt. Og da jeg mødte ham, sagde jeg enkelt, jeg har 2 ting, som jeg klandrer dig for. Det er ligesom 2 ting, jeg har i mig i forhold til vores relation. Så hvis vi ligesom skal snakke sammen, så er jeg egentlig brug for at lige få nævnet de her 2 episoder, så vi på en måde kan komme videre. Han kunne overhovedet ikke huske noget eller genkende noget om det, og der kunne jeg bare mærke, at når jeg ligesom havde fået det sagt, så var det ikke længere en byrde for mig, eller noget, der hindrede vores relation. Jeg havde fået det sagt, og jeg har ikke siden haft noget problem med det overhovedet, eller har brug for at nævne det igen, eller tænke på det. Ja, så mennesker, som ikke kan få fred og komme videre, før de har fået en undskyldning, de har sådan set lagt deres skæbne i andres hænder. Men nu hvis den her person aldrig kommer og siger undskyld, skal man så gå rundt uforløst resten af livet, uden at kunne komme af med det, og det hober sig op inde i en. Det er jo her, tilgivelsen kommer ind. Jeg har tidligere talt i en video om tilgivelse, at det er ikke bare sådan knips med fingrene, det er en proces. Men det er et godt point her, altså at man tilgiver egentlig for sin egen skyld, for at slippe den her krænkelse, man går rundt med. Om den er berettiget eller uberettiget, er sådan set ikke så afgørende, fordi det afgørende er, om man har en følelse, som kan trykke en ned og blive ved med at plage en, hvis man ikke kommer af med den. Det er spørgsmålet, om det er værd. Altså, er det ikke bedre bare at være glad og komme videre? Så når man tilgiver, så bliver man selv fri, og man kan netop komme videre. Så det med at afkræve andre en undskyldning og blive ved med at stå med nogle anklager mod en, det er en meget ufri position at være i. Så hvis man selv hvis man giver slip på den krænkelse, så bliver det også lettere at leve videre, og måske også lettere for den anden person at indrømme noget, hvis de har gjort noget forkert, og der ikke ligesom er den her atmosfære af sådan rettergang og bare du skal og så videre. For det er tit så den her modstand også, som der så kommer i andre mennesker, og det forsvar, det lægger sig lidt. Så kan man måske bedre få en snak om det, når der er gået et stykke tid. Så Bibelen taler meget om, at Gud er retfærdig, og han er vores dommer. Og vi står alle som benådede syndere ind for ham. Altså, spørgsmålet er, hvor meget har vi egentlig, og vi kan klandre hinanden for. Vi har alle sammen brug for Guds nåde. Så jeg tror, når man har erkendt sin egen ufuldkommenhed, så bliver det også lettere at ikke gå og være så krænket imod andre, og synes, man er så uretfærdigt behandlet. Så det er jo altid sådan, når man selv har den følelse, man anklager andre, så føler man, der er noget, der hober sig op inde i en, man har brug for at komme af med. Men hvad hvis det er dig, der bliver anklaget næste gang? Altså, hvordan vil du opleve det, hvis du bliver anklaget uretfærdigt? Så man skal lige sådan tænke lidt begge veje. Jeg tænker lidt på lignelsen der i Bibelen om den gældbundne tjener, som der er mange, der kender. Og den handler faktisk om en person, der havde en kæmpe gæld,
som han fik eftergivet. Og han slap dermed ud af gældsfængslet og var en lykkelig mand. Og så kort efter, så kommer der en, som skylder ham nogle penge. Og det var et meget mindre beløb, end det han selv var blevet benådet fra. Og han begynder straks at afkræve ham her hele beløbet. Og det er jo bare det, der viser vi menneskers hykleri. Og det afslører os, når vi har den indstilling, at når vi selv er blevet benådet af Gud, jamen hvorfor skulle vi så have i os, at det er så vigtigt, at hele tiden at have noget imod andre. Så det virker egentlig lidt som en boomerang, det her med at have noget imod andre. Altså, der er et meget velkendt ord i Romerne, hvor der står det her med, at vi er uden undskyldning, vi mennesker, som dømmer. For den dom, som vi dømmer andre med, det er egentlig den dom, som vi selv, som er over os selv. Så det er ikke noget særligt uskyldigt, og det er bestemt ikke noget med Gud at gøre, og det har slet ikke noget at gøre med, at man som kristne mennesker kan anklage hinanden på. Det er slet ikke noget, der hedder i Bibelen. Der handler det om, at man bare får ordnet sine sager med broderkærlighed og så videre. Ja, så gider vi kunne slippe for det her mobbe og anklage hinandens samfund. Også en presse, som excellerer i den ene smedekampagne efter den anden og pisker en stemning op. Jeg synes simpelthen, jeg hører den ene sag efter den anden. Det er som om, det er gurketider, som om der ikke er noget ordentligt at snakke om. Snak dog om ting, der er relevante, i stedet for at piske det ene efter det andet op, som folk overhovedet ikke kan genkende. Dokumentarer og så videre, som er skabt for at mobbe og sladre om mennesker, chikanere sadesløse mennesker, altså med pure lies, altså hvad er det for noget svineri? Altså medier, de burde være neutrale og informerende om samfundsanliggender, og så kan folk selv tage stilling. Men den lavede måde, ting bliver præsenteret på, det degraderer hele menneskeheden, og det har jeg talt om mange gange, og det gør jeg gerne igen og til enhver tid. Og jeg håber, at det ændrer sig. Så jeg er rigtig glad for, at du har lyttet med i dag, så tak for det, og tak for nu. Vi ses næste gang.